står i kø efter ACDC-billetter. Hvor lang tid har du ventet foran Fona? Siden klokken 10 minutter i 9 eller sådan noget omkring. God aftes. Hvordan har det været at stå nede i landet? Det har været meget hyggeligt. Mødt nogle folk, man aldrig har snakket med, og uddelt røver i stedet, og kludret lidt, og ja, snakket med ACDC, og hvad det ellers har været så. Hvad det er faldet på her ind over natten. Du er 26 år. Hvorfor gider du høre ACDC? Jamen, det jo, ligger nok tilbage fra min fader, som har lavet set mig for, hvad det er, 18 år siden eller sådan noget, og så er jeg sådan set bare opvokset med det, og ja, også forelsker mig i musikken. Jeg er god gang rock and roll, det er ikke altid dårligt. Altså kun dig, der skal til koncert? Nej, jeg skal, vi står hernede, og vi skal, når mig, jeg står i kø for mine forældre og min søster, som jeg skal på arbejde, og så får jeg billetten for at stå her. Så det er en hel familietur? Ja, det bliver det. Ejgil, du er nummer 1 i køen. Ja. Yes. Så du kan vel være sikker på at få en billet. Hvor lang tid har du ventet på, at ACDC kom til Danmark? Det har jeg ventet på i 13 år. Nu er 35 år siden de startede, så, og det er lige det slags musik, jeg kan lide. Så jeg har gået til ACDC og lige at høre Rolling Stones, og så jeg gør lige sådan ældre musik, der har opflaske ved, så... Så nu skulle det være? Nu skulle det være, ja. Er det en julegave til dig selv, så? Det er en julegave til mig selv. Og så skal jeg have min søn med, som står lige derovre, så... Vi plejer ikke at have nogle gode ture, når vi er afsted. Så det er også en familietur? Det er også en familietur, ja. Man skulle ikke tro, at ACDC var en familiebegivenhed, vel? Nej, det skulle man ikke tro. Men han er også op, at han har lært musik. Så han er også opflaske ved, så sådan er det der. Søren, du sidder i kø til ACDC, ja, og får ACDC-billetter, og du er ret langt tilbage i køen. Ja. Hvordan vurderer du dine chancer? Små, men jeg håber. Ja, de siger, at der er cirka 60 mand foran i køen, så vi satser, der er jo ikke andet at gøre. Men man siger også, at billetterne til den tilsvarende koncert i Sverige blev udsolgt på 7 minutter. Ja, og der var 50.000. Så chancerne ser ikke så gode ud lige i øjeblikket, men altså, der er jo ikke andet at gøre. Man kan kun forsøge. Hvor lang tid har du drømt om at komme til ACDC-koncert? Lang tid. Jeg var ikke sidste gang. Var det 13 år siden den sidste koncert var der, så det nåede jeg ikke. Så det er en del år. Mange år. Hvad er du villig til at give for en billet? Prisen. Men ikke over. Jeg skal ikke i lommen på nogen, så... Det er billetprisen, den er sat til. Den officielle pris. Det vil give. Skulle der have været din julegave til dig selv, det her? Ja, til mig selv og til min kæreste hjemme. Det er sådan set lige så meget hentepresse på, så vi tog om det her.